Hej, klokken er 20.00, og du kigger på DR2 Aftenshowet. I dag vil vi få besøg af en professor, en vis professor Maja her, som fortæller os om en relativt ny metode, der kommer ud i biotekverdenen, nemlig genelektroforese. Og du, hvis du kommer ind her nu, kan du lige forklare os, hvordan den her maskine fungerer? Ja, det kan jeg i hvert fald. Faktisk til starten. Ja. Det fungerer sådan, at genelektroforese er jo noget, som du også selv siger, det er en relativt ny metode. Vi bruger den i den bioteknologiske verden. Det fungerer sådan, at det vi har her, det er simpelthen det metode, altså det apparat, vi bruger. Det vi har her, det er gel. Og så her har vi nogle brønde, som vi kalder det, simpelthen sådan nogle små huller i bunden. Dernede lægger vi simpelthen prøver af DNA. Prøver DNA, hvad så det? DNA, det er simpelthen små stykker af arvemateriale, som vi har i vores cellekerner. Det vil sige, at vi har alle sammen forskellige DNA, der gør, at vi er, som vi er. Ikke? Der er noget, der koder for noget forskelligt. Altså, det er simpelthen noget, der bygges op inden i os, som koder for det kan kode for forskellige egenskaber, vi har. Altså, det er alt fra det fysiske til det psykiske. Så er det lige et kommandocenter i? Ja, det kan man godt kalde det. En slags computer i cellen, kalder nogen det. Nå, vi lægger små. Altså, DNA er ikke synligt for det blotte øje, så man putter oftest farve i, oftest forskellige farver. Og så lægger man ned i de her brønde, og så udnytter vi simpelthen det her med, at DNA er negativt ladet. Altså helt rigtig elektrisk er negativt ladet. Der putter vi ned, der er et negativ og en positiv pol hernede. Kan du lige forklare os, hvorfor det er negativt ladet? Det er på grund af baseparten, fordi der er simpelthen taget basepar i DNA, og det er simpelthen det, der gør, at det er negativt ladet. Ja. Og så det, som I nok også allerede ved, så er positive poler og negative poler, de tiltrækker hinanden, hvorimod to negative vil frastøde hinanden. Derfor lægger vi til med DNA nede ved den negative pol, når DNA selv er negativ, sådan så at den vil vandre, DNA vil vandre mod den positive pol. Genen fungerer så lidt som et net i forhold til, at det vil altid være de korteste og mindste DNA-sekvenser, der vandrer længst. Og det bruger vi simpelthen til at finde ud af, hvor lange de forskellige stykker DNA er. Og så skal vi sammenligne. Og hvad så det er nyttigt til? Fordi jeg får at vide her, at det blandt andet bliver nyttet i kriminalsager, hvor man ud fra bare sådan små DNA-spor kan finde ud af, hvem den mistænkte er, om mistænkte har været på gerningsstedet. Kan jeg lige få det forklaret? Ja, det lyder helt dramatisk, men det er rigtigt nok. Det man gør, så hvis du har et gerningssted, så vil der jo ofte være nogle stykker noget DNA. Så tager du det simpelthen, og så har man udført noget, som hedder restriktionsanalyse. Der er blevet brugt noget restriktionsenzymer. Det er simpelthen noget, der simpelthen har gjort, at man har taget det DNA og klippet det oftest i palindromiske størrelse. Det vil sige, at det er nemlig det. Det skal vi forklare. Det er nemlig, at det er det samme. Vi bruger 4 bogstaver, og det gør sådan, at det er det samme forfra og bagfra. Og så har man det her stykke, som er det samme forfra og bagfra, og så kan man bruge det her. Det vil sige, hvis du har for eksempel 5 mistænkte og så noget DNA for gerningsstedet, så kan man tage dem alle sammen og lægge dem hernede i. Og så kan man se, at hvis der er 2, der er ens og vandrer lige langt, så må de jo være ens, og det vil sige den samme person. Med ret stor præcision kan man finde den skyldige. Men er der så ikke en masse, altså kan der så ikke være masser af tilfælde, hvor skal vi sige, at der er en, som der har proppet musik, det er bare en fiktiv situation, så er der en, der har afgivet noget af sit nogle DNA-spor et sted, og så han er så ikke en af de mistænkte, men så viser sig, at de begge, at både den mistænkte og den anden person, de har den samme DNA-sekvens, så man vil få de samme resultater for 2 forskellige personer, og derved kan den mistænkte ligesom jo, det fungerer ikke helt sådan, fordi det heller altså ligesom at vi har der er aldrig nogen af os, der har det samme DNA. Altså du og jeg har heller ikke. Altså, har vi ikke? Det kan man ikke nemlig. Vi har alle sammen forskellige DNA. Det kan slet ikke være det samme, også fordi der er noget DNA, det er simpelthen sådan noget, der er klippet i forskellige størrelser. Det vil sige, at vi har alle sammen forskellige størrelser. Det hænder slet ikke, at folk har det samme DNA. Derfor det vil sige, hvis man ser, at det vil selvfølgelig være DNA ikke taget fra gerningsstedet som sådan. Det kan selvfølgelig give overordnet overblik over mistænkte. Men hvis du så for eksempel har fundet der har ofte været sådan noget med hudceller under offerets negle, hvis der har været noget med vold at gøre, så kan man jo sige, det er måske begrænset med, hvis hudceller kan være under negle, bortset fra den skyldige, og det kan man så sammenligne med. Så man bruger som sagt dem, det er mest sandsynligt, at det kommer i kontakt med offeret på sådan en fysisk måde, hvis det nu har noget med vold at gøre for eksempel. Og så sammenligner man det med den selv. Okay, godt. Og så for os at vide, at der også skal bruges andre steder, for eksempel med arvelige genssygdomme. Ja, det kan det i
i hvert fald. Sådan noget som, hvad kan man bruge det med? Sukkersyge for eksempel kan man bruge det til. Man kan også bruge det til sådan noget som, hvad hedder sådan noget, det var det, jeg skulle sige. Jeg får at vide noget om cystisk fibrose. Ja, præcis. Tak skal du have. Det er nemlig det her med, at man kan tage en person, som simpelthen lider af den sygdom, man har at gøre med. Den tager man den persons DNA, fordi det vil simpelthen stå i DNA'et, at personen lider af den her sygdom. Så tager man noget, det ligger her i, og så tager man den person, som man ikke ved, om er syg eller rask, og lægger det i. Hvis de som matcher, altså har nogle har fælles træk, så kan man se, at så er personen altså syg. Og det kan man så gøre med alle arvegensygdomme? Og vi skal nok lige runde af, men så okay, det lyder fint, så det er noget, man simpelthen kan bruge til at finde beviser. Det betyder ikke altid, at man altid ved, om man har fundet morderen. Men det, som sagt, der er forholdsvis stor position, så det er jo en yderst effektiv metode. Mm-hmm. Og der er aldrig nogen folk, hvor man finder samme resultater. Altså, alle folk har deres egen DNA-kode. Fint. Godt, tak. Mange tak for det. Ja, er det godt?